Endnu en dag. Endnu en affaldspose. Vent! Det skrald er ikke skrald. Vi skal have sorteret det, der kan genbruges fra det, der ikke kan. Byen afholder en konkurrence. Den ejendom i byen, der får samlet mest genbrugsaffald, vinder den gyldne trekantpræmie. Så husk at sortere, Peter. Det gør både naturen og vores affald meget pænere. Det med at genbruge lød som noget, Peter gerne ville hjælpe til med. Når han fandt ud af, hvad det gik ud på. Ja. Gennem genbrug kan flaskerne og glasene i affaldet blive til nye flasker og glas. Ja, for ellers så hober de sig bare op på lossepladser og ligger og fylder op over alt i naturen. Hej. Han vil gerne se, hvad genbrug egentlig går ud på. Nå, har genbrugsbølgen også spredt sig til aberne? Det kan jeg lide. Altså, hvis du ser den trækant på et stykke emballage, betyder det, at det kan genbruges. Først skal emballagen sorteres efter type, og derefter renses. Glas bliver smadret i mindre stykker. Så smeltes det og bliver brugt til ny emballage. Det samme gælder for plastik. Aviser bliver genbrugt og lavet til nyt avispapir. Tror du, du er klar til at tåle på genbruget? Hvis han tømte de næsten tomme ting, blev der flere ting at aflevere til genbrug. Ting er jo slet ikke brugte. Har du taget dem bare for at vinde genbrugskonkurrencen? Nej, jeg forstår det ikke. Jeg ved ikke, hvordan de endte her. Genbrug handler om at redde naturen. Ikke om at vinde en flot pokal. Jamen, selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvem der er kommet med alle de der ting. Hvordan skal jeg blande maling ude i min spande? Det ligger altid i receptionen. Jeg tror, jeg ved, hvem der har afleveret alle de ting der. Peter, man giver ting til genbrug, når man er færdig med at bruge dem. Folk er nødt til lige at læse deres avis og spise deres mad først. Og så kan tingene afleveres til genbrug. Tak, Peter. Da noget af vores affald jo er usportsligt indsamlet, synes jeg, det er mest rimeligt, at vi deler affaldet. Åh, hvor er det bare sødt af dig. Når du er færdig, så kan du komme over og pudse min pokal. Det blev uafgjort i år, men næste år er det en helt anden historie. Bestemt. Der vinder vores hus med flere længder. Nå, så det tror du? Ja, vi har allerede bestilt større bøtter til alle etager. Nå, det har jeg. Nej, den skal ikke til genbrug, Peter.